Egentlig er han uddannet skuespiller, men det blev der ikke meget af. Han begyndte at instruere, og det han fortsat med i næsten 50 år. Han står bag mange af de forestillinger, vi stadig husker fra 70'erne og fremad. Hamlet, Niels Klim, Storhertugindens afsked, Jeppe på bjerget, Vores sensommer og Inden for murene. Måske er det ikke ham, der har opfundet totalteatret, men i hvert fald ham, der har gjort det kendt og anerkendt i Danmark. Han har været teaterdirektør to gange på det samme teater, Gladsaxe Teater. Ikke mindst anden gang var en hård kamp for teatrets overlevelse. Nu nøjes han med at sætte i scene, 72 år gammel, men stadig med fuld fart på. Velkommen til Teatermøde med Kasper Rostrup. Du er uddannet skuespiller for både Det Kongelige Teater og Aarhus Teater i 1966. Men ikke meget, vi har set til dig som skuespiller. Hvorfor ikke? Nej, fordi jeg blev instruktør lige ved det samme. Altså min farfar, som var instruktør, ligesom jeg, han sagde altid, det tager 10 år at blive skuespiller først, så tager det 10 år at blive instruktør. Det regnede jeg så med. Så du vidste godt, da du kom ind som skuespiller, at det var ikke det, du skulle være? Ja, jeg vidste, at jeg ville være instruktør. Du har da været en skøn elev at have, ja. Og uddannet som skuespiller. Ja, men det har været uvurderligt for mig at have skuespilleruddannelsen som instruktør. Fordi jeg så har prøvet det hele med min egen krop og min egen sind. Ikke? Hvad det vil sige at være skuespiller? Og det har været rigtig godt for mig. Men jeg debuterede som sagt i 62 debuterede jeg Fysikerne på Det Kongelige Teater, hvor jeg spillede sammen med Helle Kjærulf Schmidt, som gav mig en ordentlig lussing hver aften. Der var den ældste dreng. Der var du lige kommet ind på skolen? Der var lige kommet ind på skolen, ja. Så fik jeg en rolle med det samme. Ja, Kasper har fået en rolle. Og så og jeg skulle spille blokfløjte. Det kunne jeg heldigvis i forvejen. Men det var min debut, så jeg har faktisk 50 års skuespillerjubilæum. Men altså, min instruktørjubilæum, det ligger lige om 2 år eller sådan noget. Så du fik spillet en masse roller, mens du gik på elevskolen, både på Det Kongelige Teater, ja, og i Aarhus? Det gjorde jeg.